Her er fyrværkerinørdernes part 2. Og vi har været i T. Hansen og købe, og her har vi raket, et sortiment her. Det er 4 raketter med Bulgarien, og der er... Ja. Det kan jeg ikke lige finde, hvor meget krudt der i. Og så har vi 2 holdraketter med, og der er 57 nemvægt krudt i hver. Meget. Der er 29 gram. Og så har vi også fået Belgien med, og der er 29 gram krudt i hver. Og så købte vi en lille junior-sortiment med 45 dele, med Happiness fontæner og kejlfontæner, romerlys, jumpy jacks, ground, brown flower, de små ledlys og jordsol, og cracking ball. Og så fik vi et andet junior-sortiment med faldskærmsraketter, brown flowers, Lotus Fireworks, stjernekaster, 12 fontæner, den fik vi 2 pakker af. Så fik vi dem her med, der hed Panik, og jordsol, og crackling balls. Og så faldskærmsraketter og ildpind. Og så her, der har vi et andet junior-sortiment. Og det er det store junior-sortiment med Lotus Fire, og jordsol og ledlys, de store. Og ground brown flowers, og de store ground brown flowers. Og de hedder extra big. Og så crackling balls og jumping jacks og kejlefontæner og romerlys og happiness fontæner og store crackling balls. Og ja, så en eller anden stor kugle. Det er en big crackling. Og så har vi fået nogle desin her. Og de kommer fra Tyrkiet, og der er 49 gram i. Og så har vi fået nogle baltisk, og det er et raketsortiment med 23 gram i, og de er ikke så store, men vi har set dem på nettet, og det er lidt flotte. Og her der var 42 gram i, og det er en Pol-raketsortiment. Og det var så alt, hvad vi havde. Og vi skal lige sige, at der kommer en part 3 med lidt batterier, og så er det nok alt det, vi har for i år.